igen at være samlet her. Det er et privilegium, at folk har taget initiativ til at skabe et forum. Et forum, hvor samtalen kan udfolde sig. Et forum, hvor vi kan mødes på tværs af forskelle. Et forum, hvor vi kan glæde os over forskel og mangfoldighed. Et forum, hvor vi har mulighed for at blive klogere på de andre og på os selv i samtalen. Anders, vi har haft fornøjelsen af at være i dialog med hinanden i mange forskellige sammenhænge og arbejde sammen for samtalen på tværs af religioner. Og jeg beundrer dit mod, jeg beundrer din vedholdenhed, jeg beundrer dit engagement i at lytte, i at nå frem til fælles måder at skabe forståelse på tværs af forskelligheder og i respekt for forskelligheder. Det at kunne glæde sig over mangfoldigheden, det har du en evne til, samtidig med at du har en vilje til at finde frem til det, vi kan være fælles om, og som kan være en grundlag for fælles handling som troende mennesker og som samfundsborger. Tillykke med prisen.